hier. Wartet hier. Gott komme. Ui! Gott kämpfe, Drenge. Rolig. Du skal bare tage det. Du skal have bolden næste gang. Næste gang vi har den, der har du den også. Godt, Enes. Gå den ned på jorden. Godt kommet, Martin. Godt kommet. Godt kommet. Godt, så er det time. Ah, det er for godt, det der. Øj! Og hvor er det i gang, Draco? Draco, følg med, følg med. Godt kommet, tegn. Ja. Følg med, Draco. Ja. Fint. Ja, det er tegn nummer 4 der. Tegnet skal være lidt mere frit der. Ines, du har helt fint der. Har vi stået bagved din mand? Der står lige en klump derinde, drenge. Ja. Der skal vi være meget lige ude af banen, der står der. 2 meter væk fra hinanden står jeg alle sammen. Oppres. Godt, Enes. Søg en aflevering, hvor du bare kan have den frit. Godt kommet. Åh, ind og pres. Nemlig. Og så op igen, Draco. Godt at spille bare. Draco, den har du. Øj, Draco. Oi!
lidt ro på, ikke også, Enes? Op, du er bagved dig. Op, du på. Og nu er der pres. Og nu er op med Enes. Og så kom i gang, drenge. Nemlig. Godt. Kom så. Øj. Og så sæt om igen. Vende, vende, vende. Ine Stein, bag med. Godt, Vix. Og Aksel, kom. Tricks. Tag den, Rix. Rix, gå op i siden af Marcus. Op i siden af ham. Op i siden af ham. Godt kommet. Nemlig. Godt kommet. Og tegn. Der er bagved dig. Nemlig. Og Nadia, kig bagud. Fint. Fint, Nadia. Fint tegn. Godt presset. Kom ud, Drago. Der er ja. Ines, husk, bare tilbage til ham. Der er nemmere mod. Godt gået ned, Magnus. Godt. Magnus. Det er godt. Træk lidt mere op, Drago. Kom lidt ud af målet.
verteidigen. Ah, det er godt det der. Ej. Så med tilbage, drenge. Du skal med tilbage, Thaim. Godt kommet. Nemlig. Godt kommet, Nadia. Godt. Godt. Og du har det, Magnus. Du har det. Du er ikke kommet tilbyder. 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 Nemlig. Nemlig. Fine tilbyder. Og så ind til Thaim. Hurtigt, hurtigt, hurtigt. Godt forsøg. Godt kommet, Nadia. Bliv ved. Bliv ved. De er tættere på, ikke også? Kom nu hurtigt, hurtigt, hurtigt! Hallo, I står to på linje derovre. Op i hænder. Okay. Godt løbet. Godt løbet. Godt, Arthur. Og nemlig, du skal nemlig lidt op ad Draco. Rigtig, Marco. Rigtig, Linus. Rolig, Marco. Lige. Og løb, løb, løb. Tilbud. Nemlig. Godt fundet, Ines. Godt lavet, Ines. Og sideskift. Kom nu. Kom igen. Kom igen. Nej, nej. Nej, det var fint. Få den nu ned på gulvet, eller på jorden. Draco. Lidt opad. Hold op. Det er fint klippet. Det er fint klippet. Hvor er du? Stein, find spiller der. Find turen.
Hvad er det nu? Godt kommet, Tegn. Godt, Abdu. Hold da, godt vundet. Godt, drenge. Hey, drenge, det går godt. Godt hold på bolden. Der har du ikke presset, der har du ikke presset, Markus. Time, der er en fri spiller. Så Abdo. Hjørne. Ah, der er sgu da hjørne der. Drago, du kan godt gå op til midten. Den har du, Drago. Ja, det er fint. Kom op igen, Magnus, det er fint. Du har folk med. Godt lavet, Tegn. Godt lavet, godt fundet. Din Abdu. Så. Godt lavet, Ina. Godt lavet, Ina. Ah. Abdu, vinder rundt, vinder rundt, vinder rundt. Kom nu, drenge. Tegn, find en spiller. Godt lavet, Ina. Godt lavet, Ina. Så er det bare tur. Godt lavet. Kom igen. Ah, kom nu. Det er en god holdaktion, drenge. Det er en god holdaktion. Vi bliver ved, og så får vi målet næste gang. Ja,
Hartmut. Det er mig, der fortæller det. Hallo, drenge, I har to bagved jer. I har... Nej, Magnus, hvorfor har I ikke spillet nu her? Nej, du havde ej. Magnus. Det var godt. Den er hurtigere på at finde spillere. Nej, du må have 3 inden nu. Eller L inden nu, 6 inden nu. Again. Tag nu et meter med den bold. Kom nu, I skal ikke stå stille, så længe den ikke er i mål. Sådan. Jeg har 5 minutter tilbage, drenge. Jeg har 5 minutter i, jeg tror ikke, vi kan nå det. Et minut, eller et mål per minut, det kan vi sagtens være klare. Så er det bare at presse. Der er det. Mand der, og så presser vi. Kom så. Nemlig rigtigt. Godt kommet. Kom nu. Kom der i bagud, vi skal være lidt til midterlinjen. Lidt hurtigere, drenge. Inde at er op til midterlinjen. Nu må jeg godt presse. Og nu må jeg presse. Tag en lille pakke. Fint, godt kommet, Markus. Og så har vi den. Og langsomt. Det er vinder, det er vinder, nemlig.
Ej. Og tilbage. Sådan. Godt så den time. Kom så, drengene. Og pres alle sammen. Godt kommet. Begge to godt kommet. Godt, roligt. Godt, Nadia. Fint. Kom ned på den. Godt lavet, Magmut. Magmut, der er videre at spille, det er okay. Så i gang. Godt lavet, god aflevering. Godt lavet, Nadia. Vi vinder, Nadia. Godt kommet, Nadia. Så finder blå mand. Hvor er det sundt. Dejen, smuk aflevering. Blå mand, kom lige langt. Der får en fri herude ind bagved jer. Vi har to hernede. Åh, gør det hurtigt, Rico. Vi skal nå os videre. Stop coming.